rigtig, den her. Der lavet et eller andet. Hvad skete der så? Ja, så gider han ikke at lege med dig, fordi han er fornuftig. Så, Valde, må vi så låne den? Må vi låne den? Må jeg låne den? Må jeg låne den? Må jeg låne den? Så. Nej, den på. Jeg skal overhovedet ikke rende med noget. Nej, Kari, nej, Kari. Du må ikke sådan mosse og mase ind på. Sæt. Så skal du sætte. Ja. Så bliver du der og holder dig i ro. Godt. Du må ikke lade mig miste balancen. Så går det galt. Så går det galt. Det er han slet ikke. Pas på, Valde. Lige pludselig så tager han. Ja, det er godt. Det passer på. Det er fint. Det er godt. Her er det. Det er godt, Valde. Jamen, det er klart. Lige. Kan du lige lade være med det der? Nej, Kari. Nu skal du holde op med det der. Min mosse. Ja, nu er en mosse. Så vil du også gerne.